Hej og velkommen til denne her morgenvideo. Thomas fylder 46 år i dag, så jeg har lavet morgenmad, og vi skal ind og vække ham. Det vil sige, at han er stået op, han sidder på sit kontor, og nu vil vi gå ind og synge for ham. Og jeg har denne her fine bluse på i dag, så lad os gå ind og sige tillykke til Thomas. Klar, Pia? Ja. Hvor gammel bliver far i dag? 46. Ja, så må I huske at sige tillykke til ham, ikke? Så går vi ind til far. Han er på sit kontor. I dag er det fars fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han tækker sig en gave for, som han har ønsket sig. Jo, dejlig chokolade og gager til. Og når han hjem fra arbejde går, hurra, hurra, hurra. Så skal han hjem og holde fest af dem, som kommer med som gæst. For dejlig chokolade og kager til. Tillykke, tillykke skat. Tag kram i far og sig tillykke. Tak. Tillykke skat. Tak. Mm. Og tillykke med den nye stol. Ja. Gamestol. Det er min nye stol. Åh, den er fed. Ja. Prøv at sætte den. Ja. Den fik du i fødselsdagsgave af mig og pigerne, og så gav dine forældre tilskud til den også. Ja, man sidder godt inde. Så derfor så får du ikke så meget, nu du har fået den flotteste gamestol til dit kontor. Den er også flot, ikke? Det er det. Sidder du godt inde? Ja, sidder perfekt. Det var godt, men der er morgenmad, skat. Ej, hvor lækkert. Ja, men bagkommen brændte desværre lidt på for mig. Nå, jeg synes, den ser perfekt. Nå, lidt sort, men jeg håber, det går. Ja, det er mange sider, den ser sprød ud. Rigtig sprød. Nå, så sætter vi lige flag her også, ikke? Synes jeg, det ser godt ud. 46 år i dag. Ja, 46 år. Og hvordan føles det? Det spørger alle om, når man fylder år. Det er meget gammelt. Det føles ikke så meget andet, synes jeg. Nej, og så længe man har det godt, så ja. Det er jo det vigtigste, ikke? Jeg tror mere det, når man runder et 10 år, at man lige pludselig skal sige... Man... Jeg er 40, eller jeg er 50, ikke? Ja. Ja, jeg synes, det var lidt mærkeligt at gå fra 30'erne til 40. Ja, pludselig, og det værste synes, er, nu 40'erne snart gået, ikke? Altså, tiden den løber bare. Lige pludselig er et år jo ingenting mere. Nej, det er rigtigt. Så jeg kunne huske, at man var barn, når man glædede sig til juleaften, og min mor sagde, ej, det er jo juleaften lige om lidt, Sanne. Der er ikke lang tid til. Jeg sagde, oh my god, der er 2 måneder til, der er længe til. Men når man er voksen, er 2 måneder ingenting. Nej. Man ved, hvor stærkt tiden går. Ja. Det må du være. Og jeg blev færdig med den i går aftes. Det er bare en lille ting. Wow. Hun har virkelig gjort så med. Hold da op, hvor er det flot. Ja. Wow. Ej, der er også hjerte, der står far, hvis du vender den op. Der står farhjerte. Ej, hvor er det flot, Sofia. Hold da op. Det har været et stort arbejde. Hvor er Sofia? Det var derfor, jeg sagde, at jeg havde fået set, om det var nakken. Det er yoghurt, man der har kunne se. Ja, det er altså virkelig flot. Ja, det er virkelig flot. Det er drikkeyoghurt, så I skal drikke det, fordi jeg troede, det var sådan til skæg, men det er det altså ikke. Jeg vil have puttet krømmen på, men den er meget tynd. Ja, det kan jeg godt se. Så jeg vil sige, at det er en drikkeyoghurt. Skål, I drikkeyoghurt. Det er godt spise. Ja, og der er salt og peber, hvis I lige vil have lidt salt og peber på. Det vil jeg gerne. Der er også malle dog. Der er også lidt groft salt her. Ja. Og pølser tager jeg også bare. Ej, det er sådan en god kniv du har, Sofia. Jeg tror, den er blød. Nå, der elsker sin daddy. Nå, vil du pakke gaven op først, eller skal vi spise? Og kortet, må lige se. Det må du altså først åbne, når din forældre kommer. Søren, det var godt, du så det. Ja. Nå. Så drikker jeg lige lidt af min drikkeyoghurt imens. Ja. Og jeg har jo fået den stol. Ja, din gamerstol. Din gamerstol. Den ja. Er så glad. Så det der er bare en lille ting for pigerne. Nej. Lakridspiber. Hva? Det elsker jeg. Der er vist nogen, der kender deres far rigtig godt. Og en t-shirt. Nej, hvor er den flot. Altså, det var mig, der... Summer party time. Summer party time. Du har selv valgt den.
Sofia, hun fik jo penge med i går. Ja. Skulle vælge nogle ting i Kvickly til sin fars fødselsdag. Ja. Så, men det kan jo godt være, at far har lige at pege, hvad fint han synes, det var flottest. Ja. Hvad var det? Jamen, det var, jeg sagde til Sofia, det var fordi, vi gik ned og fandt nogle lakridspeber. Og så siger jeg til Sofia lidt bagefter, synes du, jeg skal have mere end lakridspeber? Jamen, det synes jeg. Så siger han, skal vi gå ned og kigge på noget tøj, eller en t-shirt, ja, eller en skjorte, eller et eller andet? Jamen, det kunne vi godt. Så da vi kom derned af, så siger hun, er det okay, jeg bare går over og kigger på legetøj? Så ja, det er helt fint. Ej, Sofia. Sofia, far har ikke selv fundet t-shirten her. Og der er mande. Nej, da. Samme mor med næste gang. Nå, så var der ikke så meget surprise. Gamerstolen fik du også selv lov at gå ind og bestille. Jamen, så får man jo det, man ønsker sig, ikke? Jo, det er også rigtigt. Men du ser jo et godt ud, den skjort. Den er virkelig flot. Tak. Den klæder dig. Måske har jeg fået den af dig. Det kan jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske det. Nå, men der er også kakao. Hvis I vil have kakao og cocktailpølser, og desværre blev baconet sort. Så jeg ved ikke, om Sofia kan lide det. Jeg synes, man ser. Jeg er lidt i tvivl. Jeg skal ikke have dem. Jeg prøver lige at smage et stykke. Jeg tror altså, det smager bare. Hvad var yoghurt? Lidt sort. Ja, yoghurt, ja. Okay. Hvis man godt kan lide kul. Det kan jeg ikke. Åh, er det så slemt? Ja, jeg synes, det er lidt slemt. Nå. Det er bare... Ej, ikke snak. Nå, der er også det hundene. Ja. Det kan nok godt. Jeg tabte også en cocktailpølse på gulvet til dem, jeg måtte lægge i deres madskål. Nej, det smager fint. Har jeg overhovedet taget dem op? Ja. Nå, men det var lige alt her for nu. Og vi skal også have gjort nogle boller klar til gæsterne kommer om et par timer. Og nogle børn. Og nogle børn klar, ja. Ja. Du har jo ret hår, Sofia. Ja. Jeg synes jo egentlig, I har ordnet jer til gæsterne kommer, så... Ja. Kommer der nogle videoer på gamingkanalen i dag? Der kommer desværre ikke nogen på i dag. Jeg har ikke noget at redigere nu. Nå. Men vi har stadig nummer 2 af den her uhyggelige video. Den der kommer her ind ad dagene. Ja. Så husk at abonnere også på gamingkanalen, og selvfølgelig på Sandville Family. Tak fordi I så med. Tak, hej hej.